Cronkite døde, er 92 år gammel. Cronkite var et ikon i den amerikanske medieverden. Aften efter aften gennem 20 år meldte han sig i amerikanernes stuer som studievært på tv-stationen CBS. Han var tæt på USA's historie og på sin egen beskedne måde med til at skrive den. That's the way it is. That's the way it is. And that's the way it is. That's the way it is. Sådan lød Walter Cronkites faste ord aften efter aften, og vi troede ham, for onkel Walter, som han blev kaldt, vagte tillid, og det gør han stadig. Walter was always more than just an anchor. He was someone we could trust to guide us through the most important issues of the day. A voice of certainty in an uncertain world. Walter Cronkite kendte til fattigdommen i 30'erne, hvor han både var journalistelev og avisbud på Houston Post. 2. verdenskrig gjorde ham til krigsreporter. Her er hans første reportage som 26-årig, lige hjemkommet fra Nordafrika. I'm just back from the biggest assignment that any American reporter could have so far in this war. Cronkite skulle komme til at kende 11 præsidenter. Ja, en news reporter, sagde han altid. Ikke en kommentator eller analytiker. Men den 13. november 63, da præsident Kennedy blev dræbt i Dallas, trådte den neutrale nyhedsmand ud af rollen. The flash, apparently official, President Kennedy died at 1 p.m. Central Standard Time. 2 o'clock Eastern Standard Time, some 38 minutes ago. Og det gjorde ham endnu mere populær. Et glædesøjeblik var det, da The Eagle i 69 landede på månen. Der var onkel Walter for en gang skyld en mand af få ord. Oh boy. Boy. Alvor blev det for den neutrale reporter efter en tur til Vietnam under Vietnamkrigen, der gik Cronkite mod præsident Lyndon B. Johnsons politik. It is increasingly clear to this report that the only rational way out then will be to negotiate, not as victors, but as an honorable people who lived up to their pledge to defend democracy and did the best they could. Andre præsidenter sejlede han i smult vande med. Her familien Cronkite og familien Clinton i 98 med Cronkite ved roret, for han var også en søens mand, der havde sejlet med skoleskibet Danmark. En mand, der som 90-årig sagde, jeg håber da, jeg stadig kan dække en historie. The 20th century may be leaving us with a host of problems, but I've also noted that it does seem darkest before the dawn. There's reason to hope for the 21st century, and that's the way it will be. Cronkite var så begejstret for Danmark i øvrigt, at han engang sagde, at han ville pensioneres her, men han blev aldrig pensionist på den måde. Til gengæld så er han æresborger i Skive.